Og jeg vil gætte på, at der er sæsonrekord her på Brøndby Stadion. Det vil sige over 4.500 tilskuere. Og lad os håbe, at også de vil give spillerne fair play, så vi får den fair afgørelse på Danmarks turneringen, som Brøndbys træner Tom Køllert efterlyste. Her har de Brøndbys hold. Det er på mål Jesper Hansen i det bageste forsvar. Nummer 2 Ole Østergaard, nummer 3 John Vidal, nummer 4 Børge Nielsen og nummer 9 Per Steffensen. På midtbanen nummer 6 Michael Madsen, nummer 7 Claus Nielsen, nummer 8 Bjarne Jensen og nummer 5 Kim Kristofte. Og i forreste kæde nummer 10 Jens Kolding og nummer 11 Lars Lunde. Og vi skal regne med, at nummer 7 Claus Nielsen skyder op i højre side for at hjælpe Kolding og Lars Lunde. Det er noget nær det stærkeste hold, Brøndby kan spille med. Her er de med nummer 5, Kim Kristofte, som jo har spillet et par udmærkede landskampe i denne sæson, som måske er på vej til udlån i Manchester United, når denne kamp er overstået og sæsonen forbi for Brøndby, men det vil vi afgjort senere. Med nummer 10, absolut en af dem, som Vejle skal passe på. Veteranen på holdet, topscoren på holdet, Jens Kolding med en fortid i B93, og i den hollandske klub Roda, og med 6 A-landskampe på bagen, og manden, der kan finde på de mest vanvittige driblinger og gode afslutninger. Her har de Vejles hold. Vejle må undvære John Laursen, som er blevet skadet i løbet af ugen. I stedet spiller Troels Knudsen for ham. Men de er på mål Alex Nielsen i bageste forsvar, nummer 4 John Sivebæk, nummer 15 Jørgen Bak Andersen, nummer 3 Knud Herbert Sørensen og nummer 5 Troels Knudsen. På midtbanen nummer 14 Kurt Bakholdt, nummer 8 GRD og nummer 6 Peter Hansen. Og i forreste kæde nummer 12 Brian Bertelsen, nummer 10 Sten Tykkersen, som de har her, og nummer 11 Julian Barnett. Tykkersen her, som jo har spillet landskamp i år, som i øjeblikket har tegnet sig for 24 mål i Danmarksturneringen. Og hvis han scorer i dag, så er han 50.000 kroner rigere. Og her den store spiller i landskampen mod Irland i onsdags, John Sivebæk. En storartet kamp spillede han i denne VM-kvalifikationskamp. Dommer i kampen er Per Frikman, der jo i søndags viste Flemming Christensen fra Lyngby ud, og det betyder, at Flemming Christensen ikke kan være med i den vigtige kamp i Aarhus for Lyngby. Vejle altså i rød-hvide dragter, Brøndby i de blå-gule, så det er næsten som en svenske landskamp. Der er vel omkring en, over 1.000 i hvert fald, som er kommet tilrejsende fra Vejle. 11 busser plus tog og privatbiler har bragt dem hertil, og de vil se de rød-hvide farver dominere på tilskuerpladserne. Kravet til Vejle: mindst uafgjort, så er Danmarks mesterskabet hjemme. Nederlag kan også gøre det, men så er de afhængige af, hvordan det går i Aarhus mellem AGF og Lyngby. Godt, kommer ned i tackling, det er John Vidal. Han er meget, meget hurtig, Tykkersen, i sit antrit. Vejles tredje hjørnespark mod et til Brøndby. Han har spillet et lille kvarter. Og fem kan de se Vejles Troels Knudsen oppe ved nærmeste målstolpe. Det er det i luften. God parade af målmand Jesper Hansen. Farligt snittet hovedstød af GRD, som Jesper Hansen lynhurtigt reagerer på. Madsen nummer 6. Jens Kolding. Ja, de passer på ham i Vejles forsvar, det er klogt. Og så Sten Tykkersen. Og kun Barnett med fremme. Kommer der. Dejlig dribling der, Julian Barnett. Og godt skud og god redning igen af Jesper Hansen. Stortet kontraspil af Vejle. Efter 16 minutter spil. Godt reddet af Jesper Hansen. Kristofte. Lars Lunde. Der er Jens Kolding inde. Ser ud til, at Vejles forsvar er lidt sårbar over for høje bolde ind i feltet. God chance til Kolding efter 22 minutter. John Vidal.
Jacobsen. Pas på med hans hurtige ryg her. Lars Nielsen. Lars Lunde inde på midten. Jens Kolding og Christofte. Må ikke der er frisk bak til ham der. Børge Nielsen. Lange nummer 4 hos Brøndby er gået med frem. Og i luften der? Nej, det kom han ikke. Så Christofte. Udmærket skud af Kim Christofte. Men en lille halv meter vel, udenom Vejles mål. Tak minut, siger dommer Per Frikman. Ikke den store sprudlende underholdning, synes jeg, vi har fået. Dertil er det rockholde vejr vel nok. En medvirkende årsag. Kraftig blæst på tværs og langs af banen i Brøndby, i ryggen på brøndbyerne. Et par gode tilbud til hvert af holdene i første halvleg. Men som sagt, uafgjort er jo nok for Vejle til at blive dansk mester. Og her er det slut på de første 45 minutter. Spillerne og vi andre og tilskuerne skal varme sig inden de sidste 45. Og lad os så se, om Vejle med side medvind kan få skabt den afgørelse her i anden halvleg. Første halvleg var præget af bedre opspil fra Vejles side, dog uden den store gennembrudskraft, Brøndbys forsvar. Med målmand Jesper Hansen og de to midterforsvarer John Videll og Børge Nielsen spillede vældig solidt. Her er Jens Kolding. Spillede små 10 minutter anden halvleg. Stillingen stadigvæk 0-0. På 15, Jørgen Bak Andersen. Peter Hansen. Sten Tykkersen, Brian Bertelsen. Ind på midten, Julian Barnett. Og det er Julian Barnett, og så Sten Tykkosen. Nej. Tættere kommer han vel næppe på 50.000 danske kroner for en 25. mål i sæsonen. Sten Tykkosen. Kæmpe chance først til Barnett, og derefter til Tykkosen. Kampens absolut største chance efter 10 minutter i anden halvleg. Bjarne Jensen. Kevin Madsen. Ole Østergaard, Vejle er trukket tilbage på banen i øjeblikket. Presset langt fremme af Brøndby nu. Kolding og Elias Lunde. Og Alex Nielsen. Og frispark. Der ligger Jens Kolding. Han skulle have skudt med hovedet, Bjarne Jensen. Stort redning igen af Alex Nielsen. Jens Kolding kan skyde selv i den situation, vælger afleveringen bagud til Bjarne Jensen, men en god reaktion af Alex Nielsen. Godt og vel et minut er der igen af kampen. Og 0-0. I er for sig et rimeligt resultat af en ikke særlig opløftende finale, må man vel næsten kalde det, om dansk mesterskab. Men det er klart, der har stået så voldsomt meget på spil for Vejle, at man må forstå, at de ikke har taget overflødige chancer i kampens løb. Og også haft det vanskeligt over for et solidt spillende Brøndby-forsvar. Men her måske mulighed for en kontra. Sten Tykkosen, der er kun to forsvarer hjemme. Det er ikke nødvendigt. Det er afsluttende fløjt fra dommer Per Frikman. Og lyt. Og Vejle er med resultatet 0-0. Dansk mester.
for femte gang i klubbens historie, og champagnen bobler allerede inde på midten. Og så kunne Dansk Boldspilunions formand Carl Nielsen overrække Vejles anfører Alex Nielsen mesterskabstrofæet og kunne meddele, for øvrigt til stor overraskelse for klubben, at det var til ejendom, Vejle havde vundet det fire gange i alt siden trofæet blev indstiftet i 1968. Og så var der ellers lagt op til champagnegilde og jubelsange i Vejles omklædningsrum. Du var med til at vinde i 78 også. Er det de samme følelser, der er i dig nu efter dette mesterskab? Ja, det må jeg sige. Så det er jo klart, når vi har arbejdet. Vi startede jo arbejde i januar måned. Og så er det selvfølgelig en enormt skøn fornemmelse at stå her i dag. Eller sidde her i dag. Og have vundet mesterskabet. Og for mig er det nøjagtigt lige så glædeligt, som det var første gang, jeg prøvede det i 1978. Jeg synes, det er dejligt, at VB de igen efter at have været ligesom lidt ude i mørket i... Okay, vi har haft en pokalsejr, men det er trods alt... Dansk mesterskab, det er nok det, en spiller helst til at vinde. Så synes jeg, det er dejligt, at vi igen kan bringe et mandskab frem, som kan gøre det igen. Og ja, vi er bare lykkelige. Og... Hvad er det, der har gjort dette hold til et mesterhold, synes du? Ja, hvad er det, der har gjort det? Det er jo klart, at vi i foråret, der spillede vi nok bedre fodbold, lige med, at vi havde Allan Simonsen. Den gjorde vi nok... Det kan vi også se på vores målscore. Ligesom det knep lidt i efteråret med at finde ligesom en anden måde at spille på efter Allands uheld ned i Frankrig. Men jeg synes, vi fik vist i efteråret, at vi... Okay, så ikke på det pæne spil måske, men så på vores vilje til at vinde. Og der må vi nok sige, at der må vi ret lyse mod vores træner, som har en helt fantastisk evne til at ligesom få os alle sammen til at øge det maksimale hver eneste gang. Og det tror jeg virkelig, at det er det, der har gjort, at vi kunne i hvert fald kunne stå efteråret igennem. Når du som træner får et hold og siger, nu skal jeg gøre dem til danske mestre, hvad gør man så fra starten? Det første, man forsøger på at gøre, det er at give holdet en spillestil. At man spiller ud fra nogle bestemte spilleropgaver, og så må man selvfølgelig have de spillere, der passer ind i den pågældende spillestil. Og det er det, jeg har forsøgt at gøre med Vejle. Og jeg synes, vi har fået den spillestil nu. Vi spiller et meget stort forår, og så kommer chokket både for dig og de andre. Hey, mester Allan Simonsen, så meget jo drejede sig om i den spillestil. Hvad gik din sommer med tanker om ny spillestil? Det var meget svært, fordi vi har brugt kampen i foråret til at få Allan fuldt integreret på holdet. Og hvor det gik ud på, at han skulle være den centrale person. Og det, der sker... Det er egentlig, at så er han væk, og så skal vi til at lave helt om. Og det kostede tid og kræfter på at lave om på det, men det lykkedes. Var du på noget tidspunkt nervøs for, at det ikke kunne lykkes? Altså, jeg havde egentlig sagt, at vi skulle gøre det færdigt efter Brøndshøj på hjemmebane. Jeg mener, vi havde spillere chancer til det, men det gik ikke. Og så må jeg rose spillerne for en meget koncentreret indsats i dag. Du er ikke tilfreds med det rent spilmæssigt, går jeg ud fra i dag, men det følger jo hele tiden en given taktik. Jeg må nok sige, at jeg er ikke tilfreds med spillet. Men til gengæld så må jeg sige, at jeg er tilfreds med, at spillerne spillede så koncentreret. Og vi var jo sikre på, at vi blev danske mestre med 1 point. Og jeg vil ikke sige, at vi gik efter 1 point, men det blev nødvendigt for Brøndbyerne. Presset os ned på vores egen banehalvdel, så derfor alt kunne ske, og jeg mener nok, at vi spillede virkelig koncentreret. Jeg tror, det er sådan noget, det drejer sig om, at du var fra at vinde 50.000 kroner med den kæmpe chance i anden halvleg. Hvad sker der? Ja, det er korrekt. Jeg mener nu, når jeg får kampen lidt på afstand, så mener jeg, at jeg har gjort det rigtige ved, at jeg afslutter. Udmærket, synes jeg selv. Men jeg ved ikke, om det er målmanden, eller om det er en forsvarsspiller, der kommer på linjerne for
redde på en eller anden måde. Altså det, jeg ved ikke, hvordan det sker, men okay, altså. Det skete, og jeg går glip af de sidste 26.000. Det betyder ingenting, vi er blevet dansk mester. Det er sagt hele tiden, og det vil jeg gerne slå fast her. Det vigtigste for mig, det var, at vi blev dansk mester. Det var ikke, at jeg scorede det 25. mål, og derved for 50.000. Det vigtigste var for os at blive for mig at blive dansk mester, og det er lykkedes. Føler du det som om en cirkel nu er afrundet? Du stak af fra Vejle. Du talte altid om at komme tilbage til Vejle. Hjælpe dem til et dansk mesterskab som tak for alt, hvad de gav dig. Er cirklen rundet nu? Ja, det kunne man nok sige, den var. Jeg har været meget, meget glad for at vende tilbage. Og jeg er til glad for at spille på divisionshold sammen med de dejlige drenge. Men jeg ser stadigvæk fremad. Jeg mener stadigvæk, jeg har nogle år i mig endnu, og jeg er glad for at spille fodbold, som jeg nævnte før. Så jeg håber på, at vi også til næste år kan blive Danmarksmester. Hvordan har det været at sidde udenfor og ikke kunne være med her i efteråret? Ja, man kan sige det kort og godt, at det er meget værd at se udenfor, end det er at spille på banen. Så sjovt har det ikke været. Allan, nu hedder den jo også Europapokalfodbold næste år for Vejle. Er du med til dem? Ja, det er helt sikkert. Jeg glæder mig til at komme i gang igen med at spille fodbold, og jeg glæder mig rigtig meget til næste sæson, hvor jeg forhåbentlig slipper for de her skader, jeg har haft i år.